Kl. 16.20 tager vi til Luksusfælden i Aarhus, efterfulgt af Lorry kl. 17. Men først kommer TV2's nye tv-program, Danmark ifølge Ahmed. Det er lige nu på TV2. Jeg har altid undret mig over, hvordan danskere tænker, og mest af alt, hvordan Danmark fungerer som helhed. Og nu er tiden inde til at se, om Danmark virkelig er, som jeg hele tiden har troet, eller om jeg vil lære noget nyt. Det her er Danmark ifølge Ahmed. Velkommen til Danmark ifølge mig. I dette afsnit skal jeg se politiofficer Henning, som er kriminel politimand, som arbejder med bandekriminalitet. Og så giver jeg Christiansborg et uventet besøg. Se hvordan det går. Og til sidst må vi se, om jeg har lært noget nyt. Jeg er nu taget ind på Christiansborg for at give politikerne et uventet besøg. Hey! Er det ikke vores gamle statsminister, Lars Løkke? Hey Lars, må vi få et interview? Venstres formand gad ikke at give os et interview, men det stopper os ikke for at få vores svar. Jeg er her i Politigården for at møde politibetjent Henning Jensen. Og hvem er han egentlig? Henning Jensen, 38 år gammel, kriminel politimand, født og opvokset i Jylland, men bor nu i København. Har du et problem? Hej Henning. Hej. Så, tak for at jeg har fået det interview. Tak fordi jeg må være med. Hvad laver du så til daglig? Jamen jeg er jo kriminalbetjent, og det gælder mig at være klar hele tiden. Specielt med de der ævekatte der. Der er ingen mening. Stop! Det er et godt eksempel på de der ævekatte her. Okay, Nu skal du lige kropsvisiteres her. Hvad er det? Det er ikke mit. Jeg har lige fundet stoffer på ævekatten. Men du var dig, der smed ned på. Har du et problem? Nej, hvorfor det ikke? Politibetjent Henning Jensen virker meget troværdig, og man kan trygt regne med, at de kriminelle bliver skudt ned. Jeg har i hvert fald lært noget nyt af politiet. Det var alt for nu. Næste gang skal jeg interviewe de kriminelle rundt omkring i Danmark. Se hvordan det går i næste afsnit af Danmark ifølge Ahmed. Det var alt, hvad vi havde for nu. Følg med næste gang. Samme tid. Samme sted. Vi ses. هلا اجا الزعيم العظيم Aladdin, motherfucker! Du sagde for langsomt. Kom nu. Det er for langsomt. Ja. Hvor skal vi vide, hvad jeg siger? Jensen virker meget troværdig, og man kan godt regne med, at de kriminelle bliver skudt ned. What the fuck? Ej, det er Venstres formand gad ikke at give os et